Velkommen til projekt Julefred 2022. Det er en julekalender med live events i Aarhus og København. Mit navn er Lone Overby Fjordbak. Jeg er speciallæge i psykiatri, og jeg er forsker i mental sundhed. Det vil sige, hvad vi sådan selv kan gøre og gøre sammen for at træne mental sundhed og forebygge stress, angst og depression. Formålet med den her julekalender, eller det her projekt Julefred 2022, det er at dele forskning, dele indsigter, dele øvelser og dele tid. Det er helt vildt, at det er blevet sådan helt usædvanligt at have fokuseret på det samme tid og sted. Og det der sådan helt almindeligt medmenneskelige kontakt, det er det, vi forsker i. Og det viser sig, at det er virkelig, virkelig vigtigt, hvordan det er, man har det med sig selv, og hvordan det er, man finder tryghed her, og hvordan man gør det i en gruppe med andre mennesker. Det jeg gerne vil, det er, jeg vil faktisk gerne se lys. Jeg vil gerne kunne se hele den skønhed, der er i verden. Og lige hvor jeg står her, der er der bare en fuldstændig fantastisk udsigt. Og ja, hvis vi åbner øjnene, så kan vi se, at selv i svære tider, så er der noget at se. Og i gode tider, der er der også noget, der er svært. Og jeg tror, mange synes, at det er en svær tid, vi har lige nu. Og det, vi arbejder med, det er, hvordan vi ser lys, hvordan vi tænder lys, hvordan vi er lys. Og vi har faktisk nogle løsningsforslag, sådan, der viser, at med nogle meget, meget simple metoder, der kan man lære at få det meget, meget bedre. Altså, man kan få meget bedre trivsel. Og mental sundhed, det er noget, der skal trænes i, ligesom fysisk træning. Men tit så tænker vi, at hvis jeg bare får det lige præcis sådan, som jeg gerne vil have det, så bliver alt godt. Men det der med at have det godt, det viser sig, at det er sådan et indre arbejde, som ja, vi siger, at der er ikke nogen andre, der kan gøre det for dig, og du kan heller ikke gøre det selv, men der er nogle metoder, og når du laver dem, og især når du gør det sammen med andre, så kan du få det meget bedre. Og vi har sådan kollektivt en tendens til at genskabe nogle dårlige ting, og sådan kollektivt sige de rigtige ting, og så gøre det forkerte. Sådan at der bliver større ulighed, og at der bliver dårligere miljø. Og det er jo en udvikling, som vi er nødt til at ændre, og det kan være lige nu, at vi er i en tid, hvor det vi skal lære, det faktisk er et samarbejde. Og det, der er anderledes ved det arbejde, som vi laver, det er, at vi tænker, det starter med os selv. Altså, vi har simpelthen lyst til at være de voksne, der siger, hvordan man gør. Og vi træner det selv. Så vi træner os det at lave god forskning, men vi træner det at have det godt med os selv. Og tænker, at fred, det starter lige her. Og vi har alle sammen alle mulige svære tanker og følelser, som vi går med. Men når vi finder fred her, så er det så meget nemmere at række ud. Og den bevægelse med at finde fred her, før man går ud og gør en hel masse, det har vist sig at være virkelig vigtigt, og det er noget af det, der faktisk er skrevet ind i de internationale rapporter omkring miljø. Det, jeg har været optaget af de sidste 5-10 år, ligesom ja, de fleste andre vel, det er, jamen, hvordan får vi et bedre miljø? Og det, der viser sig nu, det er, at vi er faktisk virkelig nødt til at se på, hvordan vi hver især har det. Og det kan vi jo gøre på mange måder. Og den måde, vi har forsøgt at gøre det med her, det er ved at dele vores forskning. Så vi har faktisk metoder til, hvordan gravide kan træne det her, hvordan børn og unge kan træne det her, hvordan voksne kan træne det her, hvordan man kan bruge det i virksomheder, hvordan ældre kan træne det her og bevare kognition ind i ældrelivet. Vi har da altså erfaring med, hvordan man kan bruge det her i døden for døende. Så det er noget, der er vigtigt hele vejen rundt igennem hele livet at træne mental sundhed og forebygge depression.
Nogle gange så kan man tænke, at altså, jeg orker ikke at forklare mig, altså forhold mig til alting, der sådan er svært, og så man putter det bare i sådan en sort boks. Men altså, den der sorte boks kan vi pakke ud, fordi nogle af de tanker og følelser, vi har, det er fuldstændig vigtigt, at vi kender til dem, at vi tager os af dem på en god måde, fordi det er præcis det, vi skal bruge til at lære noget, og til at skabe en hukommelse. Så i stedet for at gå fra, hvad vil jeg her nu, til noget, der kan skabe fred ind i generationer langt frem. For at kan lave en ændring, så er man simpelthen nødt til at lære at slappe af. Og vi har metoder til, hvordan det er, man kan finde ro i kroppen. Og hvordan det er, man kan få klarhed i sindet. Man kan sige, at mindfulness det er sådan en gave, vi kan lære at pakke ud. Og det kan vi gøre, ikke kun til jul, men altså hver dag, hele vejen frem til jul, kan vi pakke en ny låge op. Og så er der en indsigt, noget forskning, nogle øvelser og noget tid, man kan dedikere til, jamen, hvordan er det egentlig, man træner sindet? Hvad er det her for noget? Og det er det, vi forsker i og ved noget om. Og det er jo fantastisk, at vi faktisk har en kur mod stress, vi har en kur mod angst, vi har en kur mod depression. Så vi behøver ikke at være fanget i stress, angst og depression. Og vi har en kur til trivsel, sådan at alle mennesker, også selvom du har det godt, nu er det jo dejligt, hvis det er tilfældet, så alle kan få meget mere opmærksomhed, kan få meget bedre humør, kan få mere tilfredshed og mere ansvarlighed ind i alle de ting, vi gør. Og når vi har det godt, jamen så kan vi jo begynde at gøre nogle gode ting, og der er masser af gode ting, der trænger til at blive gjort, både i forhold til social retfærdighed og i forhold til miljø. Ja, vi har en klimaklub, som jeg har kørt i nogle måneder, og som arbejder på, jamen, hvordan er det, at jeg finder fred lige her? Og hvordan er det, jeg bliver ansvarlig med de ting, jeg gør? Og hvordan gør jeg det sammen med andre? Hvordan holder jeg modet oppe? Hvordan forholder jeg mig i forhold til alle de ting, der er svære? Og det er jo ikke kun klima, det er jo også krig. Der er mange, mange, mange ting, som er virkelig svære. Og samtidig så er der simpelthen så mange ting, som er helt fantastiske. Det jeg så en specifik ønsker for 2023, det er, at unge mennesker de kan få mulighed for at træne mental sundhed med mindfulness-baseret stressreduktion. Og alle dem med depression, de kan få mulighed for at komme ud af depression med det program, der hedder Mindfulness-baseret kognitiv terapi. Og så vil jeg ønske, at alle pårørende de får mulighed for at træne compassion træning. Og det er de tre programmer, mindfulness-baseret stressreduktion, mindfulness-baseret kognitiv terapi og træning i compassion. Det er de tre programmer, som der er så meget dokumentation for nu, at de er klar til at blive rullet ud. Ja, og det er mange andre lande, der har gjort, og der kunne Danmark lige komme med, og det er det, jeg ønsker mig at ske i 2023, men det kommer du til at høre meget mere om. Ja, her i december, som jo er en tid til fællesskab, der har vi live events, som du kan være med til, både i Aarhus og København. Ja. Tak, og glædelig december.